Hej, vi vil gerne snakke om universet og vores solsystem, og vi vil gerne starte med at snakke om vores solsystem, planeternes placering og Keplers love. Og i vores solsystem har vi 8 planeter, som kredser om solen i et i de her elliptiske baner. Og ja, de planeter, der så er tættest på solen, det er Merkur, som er den mindste og den hurtigste planet, fordi den ikke har nogen atmosfære, og den holder ekstremt varme og kold temperatur. Og så har vi Venus på andenpladsen, som er kvælende varm med en tyk atmosfære af CO2, og den roterer baglæns i forhold til de her andre planeter. Og så har vi Jorden, altså den vi bor på, og det er den eneste planet, der er kendt for at have et liv. Ja, og så har vi Mars, som også bliver kaldt for den røde planet, hvor der ligesom forekommer de her støvstorme og spor af tidligere vand. Og det er også derfor, vi har overvejet at flytte op til den. Så har vi Jupiter, som er på 5. pladsen, og det er den største planet. Også en gasgigant, som er en mega stor storm, og den bliver også kaldt for den store røde plet. Så har vi Saturn, som er kendt for sin der er sådan en meget stor ring fyldt med is og sten omkring den, som bliver betegnet som smuk. Og så har vi Uranus, som er en blågrøn gasplanet, der roterer sidelæns. Og så har vi på 8. pladsen Neptun, som er den yderste planet, og den skal være kold og stormfuld, hvor der er ekstrem vinde på den. 4 af de her planeter bliver kaldt for indre planeter, og det er Merkur, Venus, Jorden og Mars. De bliver også kaldt for klippeplaneter, og det er fordi, at de består hovedsageligt af sten og metal, hvor der så er 4 ydre planeter, som er Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun, som kaldes gaskæmper, og de består af brint og helium. Og ja, de her planeter, de er meget tungere og større end klippeplaneter. Ja, og så har vi Keplers love. Han har 3 love, og den første lov, den kalder man for ellipseloven. Planeterne, de bevæger sig som i de her elliptiske baner sammen med solen sådan i brændepunktet, og det er den første lov, som han har lavet. Og den anden lov, den kalder man for arealloven, og det betyder altså, at der er en linje fra en planet til solen, som dækker det samme areal på samme tid. Så planeter, der er tættere på solen, de skal bevæge sig hurtigere rundt i forhold til dem, der er længere væk, for de skal nå det samme areal som de andre planeter. Og den tredje lov, den kalder man for den harmoniske lov, og den gennemsnitlige baneradius, altså der er en ligning for, hvor det er den gennemsnitlige baneradius i tredje potens, som er divideret med omløbstiden om solen i anden potens, og det er sådan konstant for alle planeter. Og det vil sige, at ligningen hedder R i tredje, divideret med T i anden, som er lige med en konstant. Og den tredje lov, den skal også gælde for jordens bane, hvor T så er et enkelt år, og baneradiusen R kalder man for AE. Og så bliver konstanten med disse enheder for R og T, de bliver altså lige med 1. Og hvis man kigger på f.eks. Mars baneradius, den er på 1,524. Og hvis vi så skal finde omløbstiden om solen, så bruger vi altså den her formel. Så sætter vi det så ind, og så skriver vi 1,524 i anden, divideret med 2 i anden, eller i tredje, mener jeg. Og det skal så give 1. Og det, så, når man regner det ud, så betyder det så, at for Mars, at omløbstiden om solen, den altså er ca. 687 jorddøgn. Yeah. Så vil vi gerne snakke lidt om jorden, månen og solen. Og jorden, den er i diameter 12.742 km, og omdrejningstiden er 24 timer, og omløbstid er 365,25 dage. 70% af jorden er dækket af vand, og den har en atmosfære, der beskytter os mod skadelige stråler. Så er der månen, og den har en diameter på 3.474 km, og dens afstand til jorden er 384.000 km. Omløbstiden er altså 27 dage og 27,3 dage. Og månen styrer altså tidevandet, og den stabiliserer jordens rotation, og den viser altid den samme side mod jorden. Og diameteren for solen er 1,4 millioner kilometer, og dens temperatur er 5.500 grader Celsius på overfladen og 15 millioner grader Celsius i kernen. Og solen holder planterne i kredsløbet med sin enorme tyngdekraft. Ja. Årstiderne og årets længde. Årstiderne de skyldes altså jordens hældning, som er på 23,5 grader.
Året er 365,25 dage. Det betyder også, at vi har skudår hver 4. år. Og jorden roterer om sin akse på 24 timer. Det er derfor, der er 24 timer i et døgn. Og fordi det tager jorden et år 365 dage at bevæge sig rundt om solen. Ja, lidt om sol- og måneformørkelse. Solformørkelse er, når månen bevæger sig mellem jorden og solen og blokerer for solens lys. Og det kan både være, der er 3 forskellige typer, totalt, delvis og ringeformet solformørkelse. Og måneformørkelse er, når jorden bevæger sig mellem solen og månen og skygger for månen. Og der er også 3 typer, totalt, delvis og penumbral. Og ved en penumbral måneformørkelse er månen kun i området penumbranen, hvor der kun er delvis skygge, og ved den type formørkelse vil månen se mørkere ud end normalt. En total måneformørkelse vil derfor også altid indeholde en penumbral måneformørkelse, for vejen ind i umbranen vil altid føre gennem den her penumbranen. Ja, og så sidst er der midnatssolen, og den opstår egentlig, når solen ikke går ned om natten. Altså det sker f.eks. steder eller områder nord for polarcirklen og også syd for den antarktiske cirkel. Ja, lidt om stjerner og galakser. Stjerner er, en gigantisk, altså af de her gigantiske kugler af gas, som primært består af hydrogen, og det producerer energi gennem noget, der hedder fusion. Og de dannes først i stjernetåger, og så gennemgår de en slags noget, der hedder en livscyklus fra noget, der hedder protostjerne til hvid dværg til en neutrostjerne eller et sort hul. Ja. Så er der Mælkevejen, som er egentlig bare af vores galakse, som er en spiralgalakse med milliarder af stjerner. Og solen ligger ca. 27.000 lysår fra midten, og er en omdrejning om midten tager ca. 225-250 millioner år. Og så har vi noget, der hedder galaksehobe og superhobe. Og en galaksehobe er samlinger af 100.000 vis af de her galakser bundet sammen af en tyngdekraft. Og det er f.eks. Den lokale gruppe Mælkevejen eller Andromeda. Og så er der superhober, som er en endnu større samlinger af galaksehober. Og det er den mest kendte af den, der hedder Lambda superhobe, som indeholder 100.000 galakser. Og her til sidst vil vi gerne fortælle lidt om universets dannelse og udvikling og Hubbles lov. Og så Big Bang også. Universet blev dannet i Big Bang for 13,8 milliarder år siden. Og siden da har universet egentlig bare udvidet sig. Og i 1929 der opdagede Edwin Hubble, at galakser de bevæger sig væk fra os, og at jo længere væk de er, desto hurtigere bevæger de sig væk. Og det tyder egentlig på, at universet det stadig udvider sig, og hvis vi spoler sådan tiden tilbage, så må det altså have haft en start i et meget, meget tæt punkt. Det vil så sige, at galakser de bevæger sig væk fra os med en hastighed, som er proportional med deres afstand. Og det vil sige, altså, at hastigheden på galakserne det er det samme som afstanden divideret med tiden. Og så er der noget, der hedder kosmisk mikrobølgebaggrund. Og det blev opdaget i 1965 af Arno Penzias og Robert Wilson. Og det er altså en svag stråling, der findes overalt i universet. Det er altså, man kan kalde det for en efterglød af Big Bang. Og det stammer fra, da universet var ca. 380.000 år gammelt, og hvor det blev gennemsigtigt, og lyset sådan kunne rejse frit rundt. Fordelingen af grundstofferne i universet, det betyder altså, at Big Bangs teori forudsiger, at de første grundstoffer var hydrogen og helium. Og hydrogen var ca. 75, og helium var 25%. Og så når vi kigger på de ældste stjerner og galakser, så matcher det altså også op med deres sammensætning af præcis de her forhold. Ja, og universet udvikler sådan, at Big Bang det startede ved det 0. sekund, der hvor universet startede som en singularitet med ufattelig høj temperatur og tæthed. Så kom der inflation ved det 10. i minus 35 sekund, hvor universet udvidede sig ekstremt hurtigt og blev mere ensartet. Efter 10 i minus 6. sekund, der var de første partikler, der kom til, altså protoner, neutroner og elektroner dannes der. Efter 3 minutter kom der noget, der hedder nukleosyntese, hvor de første atomkerner, hydrogen og helium, blev skabt. Efter 380.000 år kom der kosmisk baggrundsstråling, og det er ligesom der, hvor universet køler ned, så lys kan bevæge sig frit. Og efter 100 til 200 millioner år kom de første stjerner.
gravitation dannes de første stjerner og galakser, og så efter 13,8 milliarder år, altså dagens univers, blev galakser udviklet, og stjerner skaber ligesom tungere grundstoffer, som bygger planeter til os. Det var alt, hvad vi havde. Så det var vores præstation. Hej hej.